Hallo, det er Kongina, og velkommen til Suicide Guy, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst så fed som min og familien. Den er rigtig, rigtig god, formentlig bedre end Frederiks dag her skal til at være, for jeg tror ikke, hans dag kommer til at blive særlig god. Men titlen er måske en lille smule morbid, men spillet er i virkeligheden rigtig, rigtig sjovt på Steam til ikke mindre end 5 euros, tror jeg det var. Og en bygger på en forholdsvis simpel præmis. Det her er Frederik, jeg kalder ham Frederik, jeg ved ikke hvad han hedder. Det her er Frederik, og han er en super fin stor fyr, og han kan, når han falder i søvn, så kan han ikke vågne. Og det er hans problem. Han kan ikke vågne for sin drømme, og så er det så, vi skal ind og hjælpe ham med at vågne ved at løse forskellige puzzles. Jeg vil ikke spoile for meget, og jeg kan heller ikke spoile det, fordi jeg har kun set ganske kort gameplay af det her spil, og jeg synes, det ser sjovt ud. Han er allerede ved at være træt nu. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal kaste os ud i det og se, hvad spillet går ud på. Jeg tror, det er ret sjovt. Jeg håber, det er ret sjovt. Hvis ikke, så bliver jeg skuffet. Vi klikker start, og så tænker jeg, at Frederik her falder i søvn. Ja. Rigtig meget. Han skal også have nyt wife-beater på. Flot fyr. Altså, så Frederik sover. Drømmer jeg? Wow. Jeg tror, du drømmer, Frederik. Hvem mindre du har lejlighed heroppe? Wow, kan jeg komme her? Jeg kan komme her. Ja, der... Ja. Det... Jeg er også imponeret over din mave. Den er rigtig flot. Okay, Frederik, hvad er så planen nu? Vi kan samle den op. Det er jo ikke go. Hvad så, Frederik? Hvad skal vi så her? Åh, nej. Ja, okay, den er væk nu, Frederik. Så der er et billede. Er en ked af det, Frederik, jo. Der er ikke så meget tutorial over det her. Frederik, jeg tror måske spillets navn fortæller os lidt, hvad vi skal gøre. Jeg har en idé om det. Jeg tror, den eneste måde for Frederik at vågne op på, er ved at sige farvel til det hele. Hvis vi farvel til hele, og gør sådan her. What the? Okay. Ah, det virkede. Tillykke, Frederik. Nu er du vågen. Var det bedre? Du bor nede på jorden, slap af. Ja, lad os tage noget mere at drikke. Åh, donuts. Nu har jeg ikke lyst til donuts. Så er du frisk nu, eller? Nej, overhovedet ikke. Okay, vi tager en lur mere. Og så finder vi ud af, hvad vi så skal nu. Okay, så nu er vi på arbejde. Frederik, han er kok. Ja, gud. Nu ved jeg ikke. Drømmer han nu? Ja, han må drømme nu, ikke? Okay, det er advarsel. Han er lige ved at tabe sin øl. Nej, Frederik. Okay. Min øl falder til gulvet. Jeg er nødt til at vågne op så hurtigt som muligt. Okay, han er nødt til at vågne op så hurtigt som muligt, fordi øllen er ved at falde ned. Og det er det værre. Han kan ikke forestille sig noget værre end øllen, der rammer gulvet. Kan vi komme ud? Så jeg tror, vi skal finde en eller anden måde at vågne op på herinde. Hvad står der her? To enter the level. Det gør vi. Vi klikker på en lille futsopper på. Hvad kan vi her? Den skal være med. Okay, to activate objects nearby, press... Det. There we go. Hvad gjorde det? Okay. Hvad så nu, Frederik? Vi løber, vi kan... Hallo, Frederik, vi skal derover. Kan vi ikke komme derover? Det kan vi ikke. Skal vi overhovedet den her vej, Frederik, så eller? En abestatue! Okay, den tager vi så. Skal vi her? Nej, det kunne vi ikke. Hvad hvis jeg bare gør sådan her? Så kør toget bare! Hvad nu? Det var vist ikke så godt. Okay. Okay, det var jeg ikke klar på. Jeg tror, vi løser gåden. Okay. Det her spil, det er morbidt. Okay. Så er vi klar igen. Det var den her level, hvad? 20 level left click. Den har vi så lavet nu. Så er vi nået til nummer 2 nu. Okay, så det her, det er sådan... Masterdrømmen. Og inde i den her drøm, der skal vi løse alle de her gåder. Prøv at se, så kommer der gåder på alle de her borde efterhånden, som vi løser dem en her gang. Den her, den ser farlig ud. Jeg kunne godt lide den med toget. Den skræmte lige ud af mig. Lad os se den her med den store, dejlige sav. Okay, så vi kan selv bestemme, om vi vil have musik på der. Ja, okay. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal der. Okay. Lad os se, hvad der står her. To grab items. E.
You jump space to climb. Hold. Okay. Okay, det har vi styr på. Vi skal tydeligvis se den. Rimelig tydeligvis se den på en eller anden måde. Vi skal derover. Okay, okay, jeg ser det. Jeg ser, hvad du vil. Kan vi... Vi skubber det. Vi tager den her. Jeg ser, hvad du vil spille. Kan vi sagtens. Sådan den der. Easy peasy, lemon squeezy. Okay, så langt, så godt. To activate picked up items, left click. Sådan den der. Åh, oh, det er. Så kan vi skrue. Okay, super. Okay, så vi kan skrue dem ud nu. Det er den forkerte vej. Alle ved, det er den forkerte vej. Hvis du vil skrue noget ud, så er det mod uret. Ikke med uret. Hvad sker der? Spiller du... Jeg lavede en kvinde. Okay, hvad skal vi så her? To crouch, press control. We got it. Kan vi smide den her igen? Nu skal vi ikke have igen. To throw up item, press and hold. Hvad står der? E. Okay. Kan vi smadre ruden der? Nej, det kunne vi ikke. Så er det her. Klik, klik, klik. Okay. Hvad skal vi... Vi har den her abe der. Okay, jeg ved ikke om aberne er bare sådan nogle bonus ting, vi kan finde rundt omkring. Nu har jeg i hvert fald taget den. Lad os prøve at... Okay, jeg ser hvad han vil. Yay! Yeah! Okay, slut. Okay, næste challenge er noget med et rumskib. Og jeg elsker sci-fi. Jeg er stor fan af rumskib, så jeg glæder mig meget til at se, hvad vi skal med et rumskib. Jeg håber, vi bliver bortført af det. Det gjorde vi ikke. Mit eget rumskib. Aben. Jeg tror, vi skal finde alle de aber hver gang. Okay, så crew quarters. Det her er mit crew sover. Hvor er... Altså, jeg går ud fra, at jeg kan tegne, hvor folk henne. Kan vi komme herind? Det er sådan et spil, hvor... Man skal ikke være bange for at dø hele tiden. Fordi det er meningen, man skal dø. Det er da meget sjovt. Så langt, så godt. Okay. Må det ikke... Okay, rumskibet står sikkert stille. Og vi skal starte det. Lad os prøve at trykke. Hvorfor lyder det, som om det er et propeldrevet rumskib? Kan jeg kratte op i den der? Hallo, hvordan skal jeg komme derop? Spil. Okay, vi er herovre nu. Hjælper mig ikke særlig meget. Jo, venter det. Eller hvad? Vi har startet vores propeldrevet rumskib nu, men hvad så nu? Kan vi... Okay, jeg ser det. Jeg ser, hvad du vil, spil. Jeg tror, jeg ser, hvad du vil. Så kan vi gøre sådan her. Hallo, slip. Nej. Kan den ikke være ovenpå der, tror jeg? Og så flytter vi den her ned. Sådan den der. Kan I se det? Så burde jeg... Okay, slip. Så kan jeg gå herop. Og herop. Og... Det er jo ikke jo i spiselum, skal vi sige. Og så følger vi bare... Jeg tror, ledningen her viser... Det ved jeg ikke. Nu får vores propeldrevet rumskib vel strøm gå ud fra. Og så er det bare tilbage her. Og så finder jeg, hvad vi så skal. Okay, kaptajnen sætter sig i stolen igen. Men klar. Hvad gør den her? Skal vi have... Stop. Wow. Okay, der er det fremad. Vi har fundet fremad-knappen. Vi skal sikkert ind i solen. Øjeblik, hvad gør den her? Op. Ned. Okay. Lad os prøve at gøre sådan her. Bliver den bare ved for evigt, eller? Stop! Hvordan får han til at stoppe? Okay, hvad så med den her? Oh god. Okay, og så... Når vi rammer den, så trykker vi. Skal vi prøve det? Der! Og... Det ved jeg ikke, om det er godt. Lad os lige prøve at få den lidt højere op. Jeg vil gerne ramme zonen helt perfekt. Okay, det er svært det her. Der var den! Easy peasy! Nå, måske vi flyver til... Vi skal have første parket pladser her. External temperature over 3000 degrees. Vi er jo vildt gode til at spille Suicide Guy. Jeg har skjult jer talenter, tydeligvis. Okay, det var nummer 3. Der er nummer 4. Okay, så det her er en mærkelig status. Den tager vi! Oh god. Jeg vil ikke have den musik.
Okay, så vi skal op på Monkey Man der på en eller anden måde. Okay, jeg tror, jeg har en idé om, hvad der kommer til at ske. Skal vi bare lige finde ud af, hvordan vi får det til at ske. Hvad er der i den her? Okay. Total Indiana Jones. Hvad skal vi her? Okay. Okay, det var en rimelig ubehagelig lyd. Okay, så åbner den. Hvad så herinde? I skal nok aktivere begge to samtidig. Smart tænkt, Kompkin. Super smart tænkt. Stop den musik. Er det dig, der spiller musik? Stop. Good. Ja, vi kan tage den. Så prøv at tage. Hallo. Jeg var lige ved at tage dig. Hallo. Det er lidt forvirrende. Gør sådan her. Okay. Må den ikke, vi kan stille den på den ene så, og så aktivere den anden selv. Lad os prøve at se, hvad der sker. Hallo. Kom nu. Det er jeg. Kan jeg så komme derind nu? Der er jo gøjt, hvis vi skal... Stop, du må spille den dårlige musik. Jeg siger det jo. Hvad skal vi nu? Kan vi jump hop for det her til det her? Kan vi hoppe derovre? Det kan vi godt. Kan vi hoppe derovre? Ja. Den magiske slangebøsse. Med uendelig sten. Håber jeg, for ellers har vi snart brugt dem. Om det er super. Okay, tror I den der har noget med det at gøre? Lad os prøve at finde ud af det. Gør ikke med dig. Okay. Hvad kan vi så åbne den her der? Hallo? Ja, okay. Kan du være der? Easy, snow, squishy. Sådan. Okay. Den sidste gåde. Det ved jeg ved, der kan være masser tilbage. Okay, vi skal nok bruge slangebøssen igen. Kom, giv en hente slangebøssen, og så bruger vi den. Må vi ikke ramme den? Nej. Okay. Sådan der, Easy, snow, squishy. Okay, den... Vi skal altid have aben. Nu kommer der dårlig musik igen. Læg lige slangebøssen. Tag aben. Tag slangebøssen. Islam, skal vi sige. Endnu en mystisk nøgle. Hvem er os, ham, der lægger nøgle? Hvor blev vi nøgle af? Nøglen var lige der. Den er derovre. Okay. Hvem er ham? Hallo? Giv mig den. Hvem er ham, der lægger nøglen lige ude foran sin dør? Ind. Ja, okay. Jeg bruger den her. Okay. Okay, er I klar? Er I klar? 3, 2, 1 nu! Oh. 3, 2, 1 nu! Okay, vi prøver igen. 3, 2, 1 nu! Sådan der. 3, 2, 1 nu! Ja. Og... 3, 2, 1 nu! Dammit! Ja! Nej, hvorfor kom den ikke helt op? What the crap! Okay, man skal ikke slippe... Man skal ikke slippe tastaturet i et eller andet form for glædes... brøl. Fordi så... Så falder han bare ned. Wow. Ja. Sådan der. Så kan vi slukke den dumme radio. Skønt. Hvad så det her? Jeg skal bruge et eller andet til at stille der. Jeg føler ikke, der er noget. Der er noget dernede. Nej, hvad er det? Jeg kan ikke få den her med op her, vel? Jo, det kunne jeg godt. Ja, så er det lige meget. Så er det ikke så svært alligevel. Nej. Hallo, læg den der. Okay. Så skal vi bare løse det her. Nemt. Og nemt. Jeg kaldte den. Okay, jeg tror, vi skal herover. Meget til det, vi skal bruge her. Der. Nemt. Svært. Mega svært. Altså, jeg må sige, Frederik, for en knap så veltrænet fyr, er du i overraskende god form. Du er overraskende atletisk. Vil jeg nok sige. Vi er tæt på nu. Skal vi ikke bakke op i den allersidste her, vel? Vel, Frederik? Okay, nu er det allersidste. Så er det nu, du skal fuck den op, Frederik. Er du klar? Det er... Alright, er I klar? Er I klar? Indiana Jones style. Vi tager den, og så slipper vi væk. Yeah! Okay, vi slipper ikke væk. Okay, vi slipper nok ikke væk her. Vi dukker os, det gør vi. Vi dukker os. Vi løste endnu en gåde i Frederiks mærkelige verden.
Det kan være afsnit, der skal hedde Frederiks mærkelige verden. Og vi er tilbage i donutshoppen, hvor han er oktobers måneds medarbejder. Hvor er det fantastisk. Den har jeg ikke lyst til, den der. Jeg synes stadigvæk, den med toget var den sjoveste. Okay, lad os tage den her. Okay, step number one. Sluk den dårlige musik. Og er der flere dårlige musik ting, der spiller? Hvor den henne? Så. Okay. Hvad skal vi her? Monkey Man. Lad os prøve at se, hvor vi kan komme hen først. Vi er i hvert fald kommet herhen. Så langt så godt. Vi går efter lyden af den dårlige musik. Det er det, vi gør. Okay, hvor højt op skal vi her? Sådan der. Ses! Dejligt. Boop. Hallo. Tænd nu! Der er sikkert gået, der er sikkert sprunget sikring et eller andet sted. Er du sikringen? Okay, nu skete der noget. Nu kan jeg ikke huske, hvor den var hen, da vi kom. Anyway, that... Oh, vi kom den her vej. Jeg skal den her vej. Og vi går, og vi går, og vi går. Og ned ad den lange tunnel, indtil vi endelig kommer ud. Her. Hvor vi skal. Det der. Så skal vi sgu nok sætte den anden på os, tror jeg. Okay, nu bliver en tur. Okay, okay. Okay, okay. Hvad så nu? Hov, jeg har ikke fundet den gyldne abe af den her. Er det mig, du er sur på? Jeg tror, det er mig, der er sur på. Jeg har ikke fundet aben. Jeg kan ikke endnu. Jeg har ikke fundet aben. Okay, lad os se, hvad han gør nu. Okay, han er sur nu. Hvad gik det der ud for? Hvad er det, du vil? Helt præcist. Hallo, Isov. Okay. Det er det, han vil. Nu tilbage. Det kan være, at vi lige skulle tage et breather, eller en afslapper her. Lige spise en donut. Der skal også gøres rent her, Frederik. Du sviner helt vildt. Hvis du skal bruge en opskrift til at lave lasagne, så er jeg ikke sikker på, at du er egnet til at arbejde her. Du æder også det hele. Hvad skal kunder nu have? Nå, nu spiser det hele. Hvor er alle folk henne? Den kan du ikke få. Du vil kun have burger. Du vil ikke, du vil kun have burger. Okay, fair nok. Hvad sker der herovre? Det er den nye mission. Prøv at se, hvad det er for noget. Stop. Okay, der er M. Super. Det er portal. Okay, og så skal man... Okay. Sådan der. Okay. Jeg ser, hvad du vil, men hvordan... Hvordan får det her også til at ikke være i live mere? Vent. Wow. Okay, der skete noget der. Jeg tror, vi klarede den. Vi er tilbage igen. Du er tilbage igen, Frederik. Var det dejligt. Hvor er den næste? Den har vi lavet. Se. Jeg synes ikke, de kommer op i en rækkefølge. Der er en hotdog nu. Jeg synes ikke, de kommer op i en rækkefølge. Jeg helt kan forstå. Hvor er syveren? Det må være den der. Hvad er det der for noget? Magic box. Magic box incoming. Ah, se. Det ser hyggeligt ud. Det her. Okay, undtagen lige det der. Udover det ser det meget hyggeligt ud, ikke også, Frederik? Pas på, jorden er giftig. Okay. Det var ikke godt. Nok tydeligvis. Hvordan kommer vi derovre? Vælde. Hallo. Okay. Jeg ser, hvad du vil. Sætter vi den der? Hallo. Hvad laver den? Okay, så den kan svæve, eller? Ja. Whee. Hvordan kommer du der? Se, der er flere af dem. Okay, der er flere af de her kasser. Sætter vi den der. Tager vi den der. Hopper vi op på den magiske kasse. Det er jeg. Ikke også? Hallo, magiske kasse. Så skal du gøre dine ting, jo. Der er den der. Okay, hvis vi satte den der, og når hopper op på den her. Gør vi sådan der. Så kan jeg forhåbentlig tage den her. Yes! Så sker der noget.
There we go. Okay, er du vågen? Kan du ikke bare gøre det af med mig? Nej. Det kunne du ikke. Okay, så skal vi tilbage til hop igen. Frederik er meget atletisk. På trods af, at han er forholdsvis stor. Vi skal redde prinsessen. Okay, kan vi komme derovre? Hvordan skal vi komme derover? Der vil da ikke komme... Kan vi hoppe herover? Det tror jeg ikke, vi kan. Kan vi det? Ja, det kunne vi godt! Woohoo! Skal jeg tage den her? Jeg kan ikke tage den, men jeg kan formentlig stille den her. Okay, vi kan prøve at stille den der. Nej, det er ikke nok. Tag dig, stille der. Tag dig. Det... Wow, wow, wow. Er jeg kassen nu, eller? Kom her. Stil den nu der! What the crap? Nej! Okay, vi prøver det igen. Løb! Gjorde vi det? Ja, vi har ikke gjort det. Hvorfor lukker den ikke nu? Okay, vi gjorde det igen. Vi gjorde det igen. Okay, okay, hvad skal vi så her? Gud for, vi skal herned. Så tager vi den her. Fordi hvorfor... Sluk den musik! Sådan. Det er forfærdeligt, den musik. Jeg er klar. Ikke helt åbenbart. Hallo, hvordan kommer jeg derop? Se nu her. Se nu her. Sådan. Okay. Nu sker der noget. Tror jeg. Og vi skal bruge 3 gyldne kasser til den her. Hvor skal jeg få dem fra? Okay, der er i hvert fald en derop. Så spørger jeg bare, om jeg kan komme derop. Wow, wow, wow. Dammit. Jeg er ikke sikker på, hvad vi kan. Måske, hvis vi... Kan vi komme derover? Kan vi gøre den her? Nej, det kunne vi ikke. Det kunne vi slet ikke. Okay, fedt. Okay, så vi fik den første. Den bruger vi så herover på den her. Hvad der? Boop. Hallo. Virk nu. Sådan der. Så ved jeg ikke helt, hvordan vi skal komme ud herfra nu, men det kommer vi nok lige om lidt. Så tager vi den her. Jeg ser, der er sådan en, der går op og ned her. Ikke noget problem. Ikke noget problem. Så tager vi den her. Okay, og så venter vi lige på, at vi kommer ud. Og så skal vi have begge to over til den her over. Okay, så noget i den her retning, tænker jeg, må gøre trækket. Tror jeg ikke? Nej. Okay, det gjorde trækket. Vi var bare for langsom. Så der, og så fik vi den. Easy peasy. Lemon squeezy. Okay, så nu skal vi have alle tre... Okay, det ved jeg ikke helt, hvad der sker. Nu skal vi alle tre ned i hullet i hvert fald. Okay, så vi får den bug. Jeg har i hvert fald mistet... Åh, den ene af dem er der. Jeg har i hvert fald mistet den anden, tror jeg desværre. Den røg herind. Og nu er den væk. Jeg har kun 2 nu. Den ene af dem røg herind i. Og jeg ved ikke helt, om vi kan... Vi kan sikkert ikke løse den uden den. God damn it. Men jeg gik bare tæt på. Se det der! Nu er den væk! What the crap? Nu er den væk. De er væk i hvert fald. Lad os prøve at stille dig der. Ja, okay. Men det jeg tror, så havde vi bygget en trappe op her. Se. Den er også væk. Ah, men det var skønt. Det var skønt, nu er de alle sammen væk. Okay, så det jeg tror, der sker, at vi har bygget en trappe op her, så var vi kommet derop, og så var vi suget op igennem den der, og op ovenpå, og med de der pigge deroppe toppen, og så havde vi løst stablen. Det er i hvert fald sådan, jeg forestiller mig, det var gået, hvis ikke de var despawnet. Eller hvad der sker. Jeg ved ikke, hvad der sker. De er forsvundet ind i den der i hvert fald. De er i hvert fald gone. Men dudes, det her det var Suicide Guy. Meget sjovt lydspil. Jeg tror ikke, vi laver en serie ud af det. Men det koster $5 på Steam. I er velkommen til at tjekke det ud. Selvfølgelig er det. Det er i hvert fald ret sjovt. Hvis I godt kunne lide det her afsnit, så vis mig det super nemt. Hvis man nogle likes og lader nogle kommentarer lige nedenunder. Tusind tak, fordi du så med. Håber I meget vil ses. Så I tror, vi rød heroppe, tror jeg. Woo! I næste afsnit.